Så skal vi til nogen, som måske i virkeligheden er knap så heldige, nemlig Joachim Hediger, som har gjort meget for at manifestere sig inden for showbiz. Han har prøvet sig som bagmand i forskellige sammenhæng. Det er ikke gået så godt. Nu prøver han så at manifestere sig ikke kun derhjemme, men også i udlandet. Og det skal gøre han blandt andet ved at lukrere på en kendt rockmusiker med international succes, nemlig trommeslageren fra Metallica, Lars Ulrich. Lad os nu følge Joachim Hediger sammen med Lars Ulrich og omvendt og se, om det lykkes Joachim at blive til andet end vandbæger. Ja, jeg skal op til Lars. Lars hvem? Lars Ulrich fra Metallica. Jeg har en trommestikker til ham. Det kan svært ikke oplyse. Er det ikke Abba, der går derovre? Jo. Hallo? Lars, gamle ven. Undgået? Hvad er døren åben derude? Ja, den stod lige på klip. Lars, hvem er du? Kom lige indenfor. Hvem er han? Det er Joachim. Er han med jer? Ja. Joachim? Jeg kender sgu ikke nogen, der hedder Joachim. Jamen Lars, nu skal du høre her. Nu er jeg jo ved at blive ret hot i Danmark. Jeg har godt hørt det. Så står du ikke efter. Det er mig, der er ekstrabladet i dag. Det er derfor, jeg kommer til dig. Det er derfor, jeg kommer til dig. For nu vil jeg slå igennem i udlandet. Nu vil jeg slå igennem i udlandet, og jeg vil høre, om du kunne give mig nogle tricks. Om hvordan nogle tricks? Ja, du er 12 år. Du kan begynde med at banke på døren, hvis man skal op og besøge folk. Jamen, hvis du er på klip og sådan. Ja, men altså. Nu skal du se, jeg tænkte, hvordan man slår igennem, og om du kan give mig nogle fif. Altså, en skjorte for eksempel her. Hvad for tøj skal man have på for at være ligesom dig? Ja, så skal man i hvert fald have den her ligge derhjemme. Det ligner sådan noget, man køber. Det er sådan billigt. Det er der ikke så meget stil over, vel? Det er sådan noget, man vasker bilvinduer med eller sådan noget. Det synes jeg godt, du kan droppe. Altså, det der med de her dødningehoveder, det er nogle af de floskler og klichéer, som røg ud af. I røg ud midt i 80'erne, ja. Det må vi altid holde os langt. Nå, jeg tænkte på, skal man ikke se sådan lidt ond ud, sådan når man, altså sådan på scenen og sådan nogle grimasser? Nå, det kommer... skal være naturligt, altså at putte en skjort på, der har dødninghoveder, det er jo bare, altså det enten kommer det. Det skal komme fra ansigtet, ned fra nosserne, det er ikke noget, du bliver ikke ond af at putte sådan en billig skjorte på med dødninghoveder. Nej, altså du ser jo ond ud, når du spiller trommer og sådan. Kan du ikke noget med nogle grimasser? Det kommer jo hernedefra, ikke? Ja. Og når man først går ud i forum, ja, altså har du dem nede i dag? Ja. Der er ikke meget at skrive hjem om dernede, skulle jeg hilse at sige. Nej. Han ser ond ud. Ikke der? Ja, ond, ja. Men altså ond, det... Jeg ved ikke, om ond er det bedste ord at sige på dansk. Altså, at det er sådan... intense, ikke? Ja. Det er sådan... intense. Ja. Nu kan du hjælpe mig her med at oversætte. Intense. Ja, altså, det er energien. Ja. Man skal... Ja. Se her, så tænker jeg så lidt på denne her, for eksempel. Hvis jeg lige tager jakken af her. Skal se. Denne her, for eksempel. Walter og Carlo, High Flying Mermaid, Egmont Fibro. Jeg gik i klasse med hans datter. Ja. Jeg ved ikke om jeg kunne gøre mig i en læderbuks. Altså, vi har læderbukser, ja. Læderbukser, det er sådan et gråt område, men jeg har læderbukser, James har læderbukser, man skal passe på bare ikke at bruge dem for meget. Det er sådan i små portioner, de er okay, men det er nogle værre billige nogen. Nå, men det kan man jo ikke se, når musikken spiller jo.
Det ved du, og så føler du dig ikke, som om du står oppe på toppen af verden. Nej. Hvis du ved, at det er sådan noget billigt noget. Ja. Der kan man jo pusse næse i. Nå, jamen det er nogen, jeg har lånt. Og så videre, der hver gang jeg kom hjem, at det var fedt at komme hjem to uger, sådan ristede hotdogs og remoulade og makrelsalat og piratas og så videre, men jeg synes ikke, tilknytningen var alt for meget mere end det. Nej, nu synes jeg, at nu er den mere kommet, det er også måske, man bliver lidt ældre, som at det ikke hen dig endnu, men altså, når man bliver så gammel, som jeg er 28, så, ja, så altså, begynder man sådan at tænke lidt anderledes over nogle af de ting. Ja. Så videre. Så jeg synes, de sidste par gange har det virkelig været fedt at komme til Danmark, og tankerne om at måske komme tilbage igen, og så altså, småt begyndte at krybe rundt herop. Kan du så ikke få de andre drenge med til Danmark? Nu må det være deres tur. Jo, altså, det er jo altså, deres favoritsted i Europa i hvert fald. Altså. Hej Anders, ja, vi ses. Ja, det gør vi, det okay, gør vi. Ja. Og ja, jeg går ned og siger til dørmanden, at der er ikke flere, der skal komme ind. Så værsgo, farvel. Og så det her fis med dig. Okay. God damn. Jeg tror man, at man bor på det bedste hotel i København, det så lader de sådan, noget, sådan nogle freaks ind. Ja, lad os se, om musikbranchen og showbranchen får fred fra Joachim i